Og det her, det er så ordene i det brev, som profeten Jeremias, han sendte fra Jerusalem. Altså, hvis jeg ikke snart stopper med at tale, så tror jeg faktisk, jeg dræber mig selv. Altså ikke sådan på joke mod. Jeg tror for alle får, jeg dræber mig selv. Shhh. Du må ikke snakke, når fader taler. Jeg tror, jeg tager en shotgun, så prøver jeg langt op i munden på mig selv, og siger bum måden. Henry, hvis du ikke er klar til at modtage Guds budskab, så kan du bare gå. Ja, naturligvis. Simon, mød mig om bag ved skuret af bagefter. Hvorfor skulle jeg komme herud? Tror du, jeg havde glemt det, Simon? Glemt hvad? Tillykke med fødselsdagen. Tak. Du har godt nok brugt ret lang tid på indpakning. Ja, så åbn den da. Nå, ja, okay. Tada! Har du taget stoffer med på skolen? Nej, bare roligt. Det er helt harmløst. Du bruger skolens regler. Det vil jeg altså ikke være med til. Okay. Simon, jeg troede bare, det her kunne være sådan en sjov venting, vi prøvede sammen. Men nej. Du skal bare være sådan en regelrytter. Måske finder jeg nogle af mine andre venner at gøre det her sammen med. Okay, hvad er det egentlig for noget? Jeg har faktisk ingen idé. Jeg har lige drukket sådan noget slags stads før. Vi tager bare én tår, okay? Jeg har kopper med. Okay, men så også kun én tår. Ja, naturligvis. Er du klar? Født klar. Simon! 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 Simon, hvor er vi? Jeg ved det ikke. Måske i helvede. Okay, vi kommer til på en måde, Simon. Så må vi også skulle komme tilbage på en anden måde. Jeg googler lige noget hurtigt. Okay, det er ikke godt. Og hvorfor stod jeg på dig? Nej, Simon, lad os gå konstruktivt til værks. Har du ikke stadig der ben, der virker? Jeg har ben, der virker. Så lad os bruge dem til at finde nogle mennesker. Vent så, Robert Downey Jr. var altså ikke sut i virkeligheden. Nej, han lavede bare blackface. Se tilbage i sådan midtnullerne. Der er mennesker, Simon. Vi er reddet! Simon! Værsgo! Yeah! Vi er kommet væk herfra! Kom bare frem, børn. Bare roligt, jeg har den her. Hej med jer. Hej her. Jeg kan se I ud og nyde en dejlig natur her omkring. Og jeg kunne høre, du læse op fra Johannes' åbenbaring. Det er faktisk min yndlingsåbenbaring. Ja, det er også helt fint, men sådan, hvor er vi egentlig henne? Vi er naturligvis på Mors, min lille ven. Nå, men jeg kunne lige tænke jer at sætte jer ned og høre lidt på Guds ord. Ja, det kunne vi da virkelig gerne have lyst til. Men nu er jeg så faret vild, og vi har været ude og gå i, jeg ved ikke hvor lang tid. Ja, det var ikke sådan, I måske kunne låne sådan noget rent tøj. Selvfølgelig, naturligvis. Så du synes slet ikke, han er lidt mærkelig? Nej, jeg kan ikke se, hvad du mener. Jeg synes bare, han er lidt ekscentrisk. Har du aldrig haft en skolepræst, der måske har krammet dig lidt for lang tid? Jo, men han er sådan lidt anderledes. Har du slet ikke set, hvordan han smiler? Okay, så nu er det simpelthen ulovligt at smile til fremmede, eller hvad? Det er ikke det, jeg mener, men... Er I ikke tilfredse med værelset, drenge? Jamen, det er helt perfekt. Vi er så glade for det er helt fint, men vi skal også kigge på noget transport hjem, ikke? Naturligvis, men bare roligt. Vi har arrangeret noget transport til jer. Bare roligt. Men I ved godt, at tingene de foregår lidt langsomt herude på Mors, ikke? Men nok om det. Så har jeg en stolt tradition for min aftensandagter.
Og jeg tænkte, at siden I mine nye gæster, så vi sætter pris på en lille invitation. Der vil naturligvis være saftevand. Det vil jeg meget gerne komme til. Jamen fantastisk. Jamen så vil jeg glæde mig til at se jer. Jamen altså, der er jo saftevand. Hver dag ser de samme nyheder som mig. Bliv ikke fyldt med rædsel. Krig, død og ødelæggelse. Det river vores samfund fra hinanden. Simon og Henry vil være så venlige at komme herop. Min herre, jeg vil takke dig for at sætte disse lam til vores flok. Simon, har du valgt den rette vej i livet? Måske. Det ved jeg ikke. Sådan, hvornår kan vi komme hjem? Du vil en dag se lyset. Henry, mit barn, føler du dig fortabt? Ja, mine forældre sendte mig da på efterskole for at rette mig ind, så der var måske fat i noget, kan man sige. Jeg føler faktisk ikke rigtigt, at folk ser mig som andet end en møgunge, og jeg tror faktisk ikke rigtigt, at der er nogen, der kan lide mig. De har bare ikke set lyset i dig, Henry. Mine brødre og søskende, ser I lyset i Henry? Ja! Elsker I Henry? Ja! Men han er ikke fri af synder. Mørket hænger over ham. Vi må rense det væk. Ønsker du at blive renset og frelst? Ja, Så sig det med mig. Jeg var fortabt, men nu er jeg fundet. jeg var fortabt, men nu er jeg fundet. Jeg er en synder. Jeg er en synder. Frels mig, herre! Frels mig, herre! Og mørket er væk! Vor Herre Jesu Kristi, i den nat han blev forrådt, han tog brødet, takkede og brød, og gav det til sine disciple, og sagde, så tag det og spis det. Dette er mit legeme, som gives til jer. What the fuck? Vi skal væk herfra.
Henry, vi skal væk herfra. De er kannibaler. Jeg så dem spise en uskyldig kvinde i går. De er sindssyge. Hun var ikke uskyldig, Simon. Guds veje er uansagelige. De er sindssyge, Henry. Nej, Simon. De har vist mig lys. Det har vi nemlig. Det er ikke slemt for dig nu. Hvis bare du tager Jesu Kristi som din frelser. Jeg slår mig ikke til jer, Henry. Vi skal hjem nu. Og da lammet brød det fjerde sejl, hørte jeg fjendens væsen ryste sig. Nej, Henry, lad være! Lad være, Henry! Nej, lad være! Nej, Henry, lad være! Nej, Henry, lad være! Lad være, Henry! Nej, lad være! Udstridet fulgte med. Nej, Henry!